men har sommetider problemer mod teknikere, som han havde, da han tabte VM-kampen mod Steve Cunningham. Og Matt Godfred skulle efter sigende netop være en habil, dygtig tekniker. Og altså med et højrefodsudlæg, Matt Godfred, der kan bokse i begge udgangsopstillinger. Vi vil formentlig se ham skifte undervejs, har afgjort mange, mange kampe. Ikke specielt hårdslående, men den store joker i den her kamp, det er, hvor stærk Hooks kæbe er efter den operation, som han gennemgik i slutningen. Frisk med, hvad han ser fra ringside. Og igen en eksplosion her fra Hook, men så snart er parader som her. Det kommer der. Et ordentligt ind til nakken, og drejt ind på højre. Med højre hånden på kæben af Godfred. Puh, den lå tung. Til 10 år. Er han kommet sig helt? Godfred ligger i hver gang efter tællingen for. Den højre hånd fra Hook, den er nærmest telegraferet i perioder. Godfred ved, at det er der, dynamitten ligger. Og igen kommer Hook med højre hånden. Stormvejr, Godfred fanget i tårne, kan ikke komme væk, taber venstrehånden og på vej i gulvet her igen. Et voldsomt uvejr. Mon han kommer så over det, og mon han overhovedet vil mere. Virker både medtaget og modløs. How you doing, siger kamplederen til ham. Hvordan har du det? Jeg tror ikke. Signalerer, han blev slået i nakken, han måske, og så blev han slået for dybt, ja. Med højre hånd under bæltestedet, og det er derfor, han får lov at den højre fra Marco Hu. Kunne vi se i den tætte superslow øver til år. Omgang af VM-kampen i VBO-regi sat som altid til 12 omgange. Igen hammer han højeren ind. Ikke specielt præcis.
ringside til at fyre. Endnu ser jeg, at den kom der. Højre hånd direkte ind i masken på amerikaneren. Ja, han siger, at han er klar til mere. Han har været at suge til kanvassen mange gange, og her er han altså i et uvær, som han næppe kommer over. Ryger ud gennem tårne. Og ind igen. Ikke klar og har slet ikke hjertet med. Det virker halvhjertet, den måde, han bokser på. Vi skal jo følge op. Det er en demoraliseret mand, han møder her. Sådan, der er fuldstændig åben hus. Paraderne hænger lavt op. Han har ikke noget hjerte tilbage, amerikaneren. Skræmt, bange, færdig. Et par dybe slag. For Hook kunne gøre underværker nu. Det er nærmest afstraffelse. Så var der lige en højre rigt i nakken, og endelig forbarmer den amerikanske kampleder Rodriguez over Godfred. Ikke nogen særlig hæderfuld indsats af Matt Godfred, må jeg sige. Ladies and gentlemen, referee Gino Rodriguez steps in and calls a halt to the bout. The official time, 2 minutes, 18 seconds, round number 5. The winner and still WBO Cruiserweight World Champion, Marco Captain. Tegnen er fortsat på broen. 2 minutter og 18 sekunder ind i femte omgang. Skulle der til, så var den vi.